Jeg har seks problemer. Seks problemer. Det ene, det er min kone. Det er de fem andre også. Jeg er så gevaldig sexy. Allerede som spæd, så lå jeg i vuggen og legede strippoker med min sutflaske. Jeg synes, det er så glimrende med alt det der sex. Jeg synes, det er så glimrende. Det får de lidt ældre til at interessere sig lidt mere for, hvad de lidt yngre render rundt og foretager sig. Tænk, hvis Casanova havde set, hvad alt det der sex var blevet til, hva'? Han havde vendt sig i sin grav. Det havde på den anden side også været en stilling, der havde passet ham bedre. Om morgenen, så går jeg ned til den nærmeste telefonboks. Så tager jeg røret af, lægger 225 øre i, drejer et nummer. Og når det svarer, så begynder jeg at stønne. Efterhånden tager det for meget af min tid. Så nu har jeg anskaffet mig en automatisk telefonstønner. Jeg er også så småt begyndt som blotter. Om sommeren så holder jeg ferie på Himmelbjerget. For der kan man blotte sig ud over fem sovende. Du ved, hvor mange der kan være i teatret sådan en aften.